Hallo, vi er anonymous. Hallo Danmark, vågn op, vi er anonymous. Vi står for rettigheder, vi står for at offentliggøre alting. Og det vigtigste er, lyt på os. Vi har fået en bøde af politiet, hvor alle politiske valgplakater har været ude foran, som hænger under 2 meter. Og der sker ikke en skid. Intet. Intet. For vi sætter noget op i forhold til lovgivningen, som er respektabel. Fuck det shit. Men nu hør her. Nu gør vi det på tysk til tyskerne. Hallo Deutschland. Hallo, wir sind wieder aus Danmark. Und was wir machen hier ist Revolution. Und wir haben eine, Polizei, die haben uns Unrecht gemacht, aber wir kämpfen weiter. Und 1500 Kronen, das ist nichts, Mann. Fuck die Polizei. Wir öffentlich alles in Deutschland und in Dänemark und worldwide. Ciao, amigos.